Jeg ved ikke, hvordan man spiller Kane. Ej, joke. Jeg vidste sgu da godt, det var en metafor eller noget værd. Ja. Siger vi bare. Bare vi lader som om der er noget. Hold nu kæft. Jeg vidste jo det tydeligt. Det var bare prank dig, men okay. Det nok. Det kunne også godt være, at han ikke har lyst. Hold nu kæft, Mathias. Kend din plads, din Ved band. du Det ikke? minder meget om ham. Han var rigtig nederen. Var han det? Ja. Lidt Så som minder han normale perker og dig. Så minder han da overhovedet ikke om mig. Hvad snakker du om? Er du helt væk? Er du helt væk? Jo, du virker på det samme måde som ham. Rimelig Nej, nederen. altså nu stopper du, Sharpshooter. Det er overhovedet ikke fedt. Altså det er det virkelig ikke. Det er bare dit problem. Det skider vi her på. Det er så galt. Haps. Jeg har fanget et krabbe, mand. Jeg har haps, G. Ja, er det ikke rigtigt? Det er sjovt. Det er sådan en god gnidning på tur. Luk nu dit røv, Thomas. Hey, wallah, han er tilbage. Det er en kraftet mig. Hvorfor siger du, nej, Sharpshooter? Det gør mig da ked af det. Du skal tænke sådan. Du har været træs over en længere periode. Ja, men Sharpshooter, nu ligger landet sådan, ikke også? Nu skal du høre her. At det er ligesom mig, der er dominerende over for dig. Altså, du skal ligesom indse realiteten. Wow. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har hørt en større bullshit lort. Ej, nu er jeg helt væk. Nu Det er er jeg den helt væk. mængde intelligens, du har. Der tabte jeg dig, Sharpshooter. Der tabte jeg dig sgu. Nej, det var mig, der tabte dig. Fordi det er dig, der ikke kan følge med. Faktisk er det dig, der ikke kan følge med. Fordi du blev double prank. Fordi jeg forstod godt, hvad du sagde, men det var bare en prank. Det var ligesom en double prank. Jeg er billig varmen i dag. Det er jeg da. Det skal du jo sige. Det er jeg da. Det må du da give mig, du Sharpshooter. skal Jeg er sige, fucking billig varmen. Nu skal I to være ordentligt. Ja, det gider altså ikke høre ud til ud. Hold da kæft. Mathias, han vælger altid det sværeste først, fordi så viser han, hvor god han faktisk er. Hørte du det, Mathias? Sådan lidt ligesom dig, Thomas. Er det det? Resten af mit hold, mand. Men i det mindste, Sharpshooter, ikke? Så er jeg ikke fed ligesom dig. Fed flæskebjerg, mand. Så fik du den, hva'? Det kunne du have sagt til mig for 4 år siden. Ja, men jeg siger det til dig nu, din dumme Jamen perker. Thomas, ved at fornærme HC og kalde ham fed, det betyder bare, at du er ekstremt fed. Ja. Det er Sivalda. Prøv lige at se Balla. Prøv lige Sivalda, Sharpshooter. Prøv lige at se Balla. Prøv lige Sivalda. Prøv lige Sivalda. Sharpshooter, sig nu Wallah. Hvor du hen med Jo, dit shit? du forstår det godt. Sharpshooter, sig Wallah, habibi. Fuck af, Thomas. Var det Sharpshooter, der skulle have ris og grøntsager? Jeg kommer, når jeg er færdig her. Helt lige din mor. Hvorfor skulle du? Sig tak for sidst. Det er en farlig leg, det der. Det er en farlig leg. At sige ting af min mor. Jeg sagde sgu da bare, at der skulle hilse den. Ja. Hvad er nu, jeg ser, hvor meget et item koster? Hvad er nu, jeg ser, hvor meget et item koster? Det sagde du ikke lige, Thomas. Wallah, lad nu barnet, altså. Lad nu barnet. Der er jo 10 assist, jo. Kan du ikke se det? Ja, kan du ikke se det, Sharpshooter? Hold kæft. Nice, det der. Ja, men first time jeg spillede, fik jeg også quarter kill Abraham. Bare lige sådan, så du ikke tror, du er noget specielt, hvis det var det, du troede. Okay. Prøv da lige at kigge, hvad det er, hun har, i stedet for, har du alt? Og jeg dør. Og så redder jeg dig alligevel. Jeg er lige udpeget, hvor stor en dæk du har imod mig, og så redder jeg alligevel dit liv. Altså. What? Jeg har allerede reddet dig en gang i det her game. Nå, men så er det vel, så er det vel også kun én bagud nu. Jeg elsker, hvordan I bitchfighter, I også bare 2 kvindelige karakterer. Nej, jeg prøver at koncentrere mig om spillet. Jeg ved ikke, om du lagt mærke Hun til har det. faktisk allerede sådan en, nå. Prøv lige at sige Wallah. Prøv lige at se Balla.